Mød drengen, Ranma Sautome. Slip så! Hej-ja! Og pigen er kendetindu. Det er meningen. Deres elskede fædre har arrangeret ægteskab mellem dem. Jeg bad ikke om det her. Hvem spurgte? Men det er ikke Renmas eneste problem. Hey, hvad laver du? Når han bliver overhældt med koldt vand, bliver han en hund.